Godmorgen, bror. Godmorgen. Hvordan går det? Det går meget godt. Hvad med dig? Ja, det skal jeg da. Vel. Ja, ikke tak. Det gør vi da. Jeg smider væk. Hej. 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 Fuck, det er godt det der. Ja, det er... Hey, godmorgen. Hey, godmorgen. Prøv at se, hvad jeg har fået. Fed telefon. Fedt, nå. Er den ikke nice? Jo. Avanceret kode, du har. Nej, vi skal ind til Signe. Nej, det er smut. Jeg håber, du er live. Vi skal være sure hele tiden. Ja, vi skal være sure i det. Det går ikke. Jeg ved det. Jo. Nu vi har det på Signe. Nå ja. Den der ting. Kan vi hjælpe med det her? Frederik, hallo. Simon er fuldstændig sindssyg. Hvad, mand? Hvad fanden snakker du om? Du er lige ramt ud foran min bil, og du har ikke set en skid. Ja, jeg så det sgu da godt. Du så bare den fucking telefon, du så ikke en skid. Jeg fokuserer ikke hele tiden på den mobil. Sliv dig den mobil. Jeg er for helvede ikke afhængig af den mobil. Jeg er for helvede ikke afhængig af den mobil. Jeg er kraftedeme ikke. Hey bror, du ved godt, der er team. Kom nu bror, kom nu ind i kampen, der er team. Nu nok bror, den der telefon den ødelægger socialt liv. Hvad mener du? Du snakker ikke med dine venner mere. Jeg snakker det med mine venner tit. Du laver ikke andet end at sidde på den fucking telefon. Jeg er ikke afhængig af den telefon. Du er nødt til at indrømme det, bror. Du laver ikke andet end at sidde på den fucking lorte telefon og spille de lorte Angry Birds. Jeg er ikke afhængig af den telefon. Jo, du er. Jeg er ikke afhængig af den. Jo! Jeg er ikke afhængig af den mobil for helvede. Jeg er ikke afhængig af den. Jeg er ikke afhængig af den mobil.
Hvor er mine venner henne? Mobil, hvor er mine venner? Svar mig, hvor er mine venner? My body is a cage that keeps me from dancing with the one I love. My mind holds the key. Velkommen tilbage, bror. My body is a cage that keeps me from dancing with the one I love, but my mind holds the key. I'm standing